Nu samles brikkerne i Stephenie Meyers verdensomspændende succes, Tusmørke, Nymåne, Formørkelse og Daggry, og Britannas korte liv efter døden, som har fortryllet millioner af læsere verden over. Den officielle illustrerede guide er et must for enhver Twilight-fan. Her bliver læseren lukket ind i en Twilight-sagaens fascinerende univers og overøst med baggrundsinformationer i form af hidtil ukendt materiale. Mere end 100 fantastiske farveillustrationer, personbeskrivelser, stamtræer, kort og krydsreferencer og meget, meget mere. Som en ekstra bonus i Twilight-guiden får de dedikerede fans et spændende interview med Stephenie Meyer, der løfter sløret for nogle af sine tanker bag Bella og Edwards fantastiske kærlighedshistorie, og giver et enestående blik ind i forfatterens magiske værksted, hvor fortællingen forbliver. Sladdernyt ønsker jeg god fornøjelse.